Christian Feste, I for første gang i sæsonen følger en sejr op med en sejr. Hvilken betydning har det for jer? Og det er sgu dejligt. Det er ved en tid siden, vi har gjort det. Det vigtige er, at vi nu, at vi fra tirsdag, når vi møder ind igen, arbejder stenhårdt. Og så arbejder frem mod næste kamp på fredag, som igen er videre. Hvad er det, der bliver afgørende for, at vi vinder den kamp? Jamen, vi sparker nogle halve chancer ind. De hele chancer, vi har, dem sparker vi sgu ikke ind. Men de halve chancer sparker vi ind, og så har vi en defensiv organisation, som arbejder rigtig, rigtig hårdt lige nu. Netop den defensive organisation på fjerde kamp ud af 6-0, eller til 0 herinde på alle stadion. Hvilken betydning har det for en fire? Jamen, jeg er utrolig glad og meget, meget stolt over at spille sammen med de holdkammerater, jeg spiller sammen med. Så det er jeg utrolig glad for. Og betydning for som keeper, man holder 0? Den er kæmpe. Altså, man går fra banen med en mere oprejst pande, end man vil have gjort, selvom man bare har vundet.